Jamen det er udmærket, Tony. Du får en karakter lige om lidt. Tak for det. Tony? Ja. Nå, Tony. Du fik 12, og det har du fået mange gange før. Men der er en ting, jeg har jo ikke set dig ret meget til forelæsningerne, Tony. Hvordan har du ordnet det? Jamen, det er sådan, at jeg rejser 150 til 200 dage om året, og så det passer med, at jeg kan læse det meste af det i flyveren. Så derfor så har du ikke set mig det, som du måske ville have gjort med en normal studerende. Det vil sige, du læser i flyveren? Ja, det gør jeg. Så jeg kan nå at læse i bogen, inden de slukker skiltet for sikkerhedsbæltet. Så kan jeg tage min computer og se filmene, og så kan jeg, inden jeg lander, lige slutte af med at læse en smule af bogen igen. Og så kan jeg koncentrere mig om opgaverne, når jeg er frem på hotellet om aftenen. Selvfølgelig. Altså, når man så sidder på sådan et fremme hotel, så har man ikke ret meget at lave alligevel. Og det vil sige, så kan du simpelthen læse om aftenen det også. Se filmene og sådan noget lignende. Jamen det kan jeg, og det betyder jo også, at når jeg så er hjemme hos min familie, jamen, så er jeg der sammen med mine børn og min hustru, så det passer mig fint at læse på fjernundervisning. Det gør mig rigtig glad, fordi det er jo lige netop sådan nogen som dig, at konceptet er målrettet imod. Så nogen, som er i virksomheder, hvor I farer rundt hele tiden, som vil have familie og fritidsinteresser, og som selv er i stand til at strukturere deres læsning. Jamen altså, det passer mig fint at læse på fjernstudier. Jeg har ikke mulighed for at følge tilstedeværelseundervisning på traditionel vis. Så det her, det passer rigtig godt til den måde, som jeg arbejder på. Ja, men alligevel, tillykke med det, Tony. Jo, tak. Det var rigtig godt. Ja, næste.